Rainbow, han er en 6-års valak. Han har 3 rigtig gode og rumlige gangarter. Han trænes pt. På MB-niveau. En almindelig arbejdsuge for Rainbow vil typisk være 3 dage med dressur, og så 2 lette dage, hvor jeg for eksempel godt kan lide at tage ham en tur i skoven, ligesom for at variere træningen med ham, og for at blive ved med at holde ham glad og tilfreds i hverdagsarbejdet. Det, der kendetegner rideturene ved Rainbow, det er, at han er altid glad for at arbejde. Han er nem at ride. Han giver altid en god ridetur. Højdepunkteren er specielt sidebevægelserne, for han er meget nem at flytte til siden. Jeg tror, at Rainbow han, henvender sig til en bred kundeskare. Det kunne for eksempel være en juniorrytter til alle ungrytterstævnerne. Det kan også være en rytter, der bare gerne vil have en god kammerat, få nogle gode ture og en stævneerfaring. Og så tror jeg, han henvender sig til mange.